Nå, står der rigtig og savner mig derude. Super. Nå, I kan bare lige følge med mig her. Ja. God ordentligt, Oscar. Hvad hedder det? Luca Kævler, han kommer også lige om 2 sekunder. Ja. Er det bare lige, jeg har Jeg kan dele det med dem. Ja, okay. Men ja, jeg tænker bare, at jeg giver dem det outfit, har jeg på. Ja der. Det ved jeg ikke. Hvad tænker du? Prøv at kigge på mig. Jeg tænkte bare dem her. Det kan vi også godt, hvis du bare giver dem det. Ja. Jeg ved ikke, om du skal have, eller finde en anden bælte dertil. Ja. Flyt dig, Oscar. Godt nok mange, der står i vejen lige nu. Det Ja, I skal lige lade være med at gå foran ham. prøv lige, prøv lige Det bliver delt med jer bagefter. Det Ja, giver det en bare lige til alle, der står her. Den hedder elevtræning. Har alle mand modtaget den? Ja. Hvad hedder det? Kævler? Og Luca. Ja. Jeg har lige fået en besked fra Kævler. Hvordan fuck siger man det? Nu, hvis der. Ja. Du ved, last man. Skal Ja. jeg lige gå og hente ham, eller hvad? Ja, jeg henter ham. Det er modtaget. Hvis I alle sammen bare lige klæder om til det, I har fået ud, det var her. Jeg tror ikke, jeg har fået noget. I skal ind på bøjlen, vi får sådan en lille en. Ja, jeg har ikke fået noget. I skal ind på bøjlen. I skal gå ind på bøjlen, når jeg giver jer det. I skal sidde inde på bøjlen, synes jeg. Nå. Jamen, jeg sidder herinde nu. Okay, så prøver vi lige igen. Jeg sidder også rigtig. Nej, kom her. Kom her. Hvad er jeres yndlingsnummer? Jeg to. 29. 29 og hvad? I fik noget der. Yes. I kan bare lige følge med mig, og så bare lige vente herude, hvis der. Du skal dele til det, Oscar. Det er kraftigt smart tøjsystem. Og lige sætte jer heroppe på række, så bare lige afvente. Ved du, hvilken P-nummer jeg har fået, kammerat? Hvad siger du? Ved du, hvilken P-nummer jeg har fået? Nej, jeg hørte ikke efter, hvad du fik. Jeg hørte gymnasiet. 28, 59, 60, man. Så. Der er en, der kan der, hva'? Ja, var. Det er lækkert. Ja, Jeg ja. skal bare forblive elev. Jeg skal ikke miste min 69 nummer. Det skal nok blive godt, Peter. Og dig, der har lidt grå hår, hvad hedder du så? Jeg hedder Jesper. Jesper? Jeg hedder Markus. Hej, Markus. Jeg hedder Patter. Hej, Peter. Hvad er Oscar? Oscar? Hvad så? Hvad hedder det? Tror I, du skal have bukser? Er det et nummer større? Hvad? Røven. Okay, spørg spørgsmål, ikke? Okay, hvem? Skal vi bare sætte os ned, eller hvad? Ja. Det er egentlig bedst, hvis folk de bare lige kan trække længere opad, for jeg kan åbenbart ikke råbe. Så hvis folk ikke kan... Kan alle mand høre mig? Ja. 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 Yes. Perfekt. Jamen, velkommen til politiskolen. Tak. Det er godt tak. at se Tak. stærkt fremme mod. Jamen, som politiinspektør og beredskabet her i politiet,
så vil jeg her i aften forsøge at guide jer igennem en træning og forberede jer til de kommende udfordringer sammen med mine 2 kollegaer her. Ja, vi vil forsøge at udruste jer med nogle nødvendige færdigheder, I kan komme ud. Færdigheder, I får brug for i kommende par uger her. Det bliver lidt, hvad kan man sige? Jeg vil ikke kalde det en profession, men det er ikke mit primære ansvarsområde det her. Mit primære ansvarsområde inden for politikorpset, det er normalt at evaluere og holde øje med, at vores færdiguddannede betjente, de sikrer deres fortsatte udvikling og trivsel. Men må ikke vi klarer os. I aften til træningen her, der vil vi komme igennem lidt af hvert. Vi vil både komme igennem noget våbenlevering, noget teori. Der skal vi ud og køre lidt. Vi skal ud og teste nogle forskellige færdigheder, I forhåbentlig gerne skulle op på ryggraden. Ja, kom så og lav lidt øvelser med magtanvendelse, radiomeldinger og alt det. Så til sidst der laver vi en afrunding, hvor vi enten får at møde, om I kan fortsætte her i politiet, eller om vi skal tage afsked med jer. Yes, jeg tror egentlig det var det. Nogen der har nogle spørgsmål? Perfekt. Jamen, har alle mænd en radio? Nej. Så hopper alle mænd Yes. lige på radio 1.1. Så er det senere, du får det. Vel på radio. I behøver ikke melde, når I kommer på radio. Det er en der. Jeg har sgu ikke fundet noget. Nå, så er der en af jer, der lige kan få en ekstra radio. Så må I lige forsvinde den videre. Sådan der fedt. Ellers så har jeg bare en så. Ellers er der altid radio tilgængeligt nede i våbenrummet. Fandme min, der er jo Jeg borger har forhørt vores kommune, at vi ikke kan få tilstillet telefonerne noget også. Der får dem til rådighed. Det var holde mig pisse lækkert. Ja. Men jeg synes, vi alle sammen lige i fællesskab nu skal gå ned og give jer nogle magtmidler. I kan komme ud og lege. Jeg tænker, inden vi gør det, inde på jeres tablet, der har jeg en masse forskellige programmer. Der er en, der hedder F6-program. Hvor der har jeg adgang til en hel masse forskellige ting. Hvis I gør noget af den, der hedder GPS-funktioner, så skriver jeg jeres p-nummer ind, som så er 28-, og så jeres p-nummer. Og så vælger I, hvilket beredskab I er en del af, og det er jo selvfølgelig beredskabet for jer lige nu. Og så vælger I GPS-status på grøn. Så kan vi altid se, hvor I er henne. Og det er selvfølgelig noget, I altid skal gøre som det første, når jeg kommer på arbejde. Og hopper I af GPS'en på et tidspunkt, så husk at melde over radioen, ellers så går folk og tror, I er blevet kidnappet. Yes. Det er et skud her fra... Jamen så synes jeg, vi skal gå ned til Johnny og få udleveret nogle ting til jer, drengene. Bare følger med. Jeg kommer lige om 2 sekunder. Det er simpelthen Peter, der fører an i dagens anledning. Ja, okay. Så I bare danner kø her. Perfekt. Vi starter med dig, Peter. Kom. Peter, du Så Johnny. klar. Yes. Du siger til, du er klar, Peter. Ja. Skal lige sætte dig med her. Nej. Du tager 200 ammunition. Ja. En radio, hvis du ikke allerede har det. Så har du en politistav. Så har du en flashlight. Så har du 3 skudsikre veste. Så har du en lommelygte. Og jeg kan sgu ikke bære så meget. Hva? Kan du ikke bære så meget? Så er Hvad har fordi, du på har dig? den på dig.
Ved du hvad jeg gør? Prøv nu. Hvad har du på dig? Hvor meget mad har du på dig? Jamen, jeg kommer til at købe lidt for meget ned i kiosken. Nå, for søren, så må du lige give til nogle af de andre, hvis de har brug for det. Ja. Ja, det er fandme hvis du kan have. Nu skal jeg slet dumt, at rende rundt med en kabinerift på mig lige nu. Nu skal jeg slet dumt, at rende rundt med en kabinerift på mig lige nu. Der er altid hygge bare med. Og det er 3 skudsikre vest, vi kommer fra. Sørg for, at de i hvert fald har en 200 kilo plads i jeres task. Hvorfor vejer en radius 10 kilo? Hvad hedder det? Fortalt dem, at de maks må have 3 veste på sig. Og hvad var det med, jeg skulle have? Ud til vesten, så skal du også have en lommelygte. Der har jeg. Ja, du har en flashlight. Har du også stadig lommelygte? Har du lygt til våben? Nej, det har jeg ikke. Er det sådan en politiflashlight, jeg skal bruge der? Ja, du kan både bruge lommelygte og politiflashlight. Ja, den har jeg. Og så en combat-pistol, så tror du, hvad jeg har. En brandslukker. Jeg har politiflashlight, en combat, 3 veste, en lommelygte og en politistav og 2 skud. Og så skal du altid have en brandslukker med om bagved. Okay, så en hapser også lige. Åh, du har fint. Og næste. Så her, jeg ser gal ud på sådan her. Du tager 200 ammunition. Ja. En radio, hvis du ikke allerede har det. Det har jeg. Så har du en politistav. Så tager Ja. du en politiflash. Så tager du 3 veste. Så tager du en normal lommelygte. Ja. Så tager du en brandslukker. Ja. Og så tager du en combat pistol. Ja. Perfekt, det var det. Okay. Tænker, I kan bare lige komme herover, så I ikke står op her. Ja, der har taget, I kan bare komme herover. Du tager 200 ammunition. Der har stået og ventet der. Ja, Så Hallo? tager du en radio, hvis du ikke allerede har det. det har jeg. Så har du en politistav. Hallo? Ja. Så har du en politiflashlight. Ja. Ej, det stiller af til ham den anden, så du ikke står Så parkeret har der. du 3 veste. Så tager du en normal lommelygte. Ja. Tager du en brandslukker. Ja. Og så tager du en combat pistol. Ja. Det var det. Nej. Sgu ikke radio, du skal snakke i. Super. Der kommer lige en lille hurtig teori angående våben og brug af, hvad hedder det, stav. Stav, den ser vi helst ikke, at de bare render rundt og slår alle folk med. Bare fordi at de måske lige er lidt flabet, så får de et hak over hovedet eller over skulderen eller andet. Er der folk, der løber fra jer, så vidt muligt prøv at tackle dem. Det gør jeg ved, at I tænker på E, mens I hopper. Så tackler I folk. Og så, ja, lad staven blive nede i hyldestået, så vidt muligt. Og så, der er rigtig mange folk, der ikke kan finde ud af at håndtere deres pistol. Jeg ser helst gerne, at I næsten bare lader jeres pistol blive på PD, fordi det er ikke en, der skal bruges rigtigt. Er der en person, der kommer løbende hen mod jer med en kniv, så jo, så træk den frem og giv dem et skud i knæet. Fortsætter de mod jer, så må I finde ud af, hvordan situationen lige er bedst sted der. Er der folk, der stjæler jeres bil, højst skyde et bagdæk, der var man bare hul igennem ruden. Er der folk, der hopper ud af en bil og svømmer til vands, så lad være med at bare begynde at hulle ned i vandet. Så må jeg sige, det er en tabt eftersættelse, eller
ja, lad være med at hoppe efter dem. Har I mulighed for at få et jetski eller en båd eller noget andet, så må I gøre det. Men lad være med bare gennem hul. Og så jeres grej, det er sgu for dyrt til bare at hoppe direkte ned i vandet efter dem. Det jeres radio, jeres bælte og alt det, det kan sgu ikke holde til det. Og det er sgu også for tungt. I ender med at synke til bund, hvis I ikke er i ekstrem god form. Så det er så I er opmærksom på, at pistoler, det er aller sidste udvej. Jeg tænker, vi hopper ned i garagen nu, og så kører Tons en lille gennemgang af, eller Luca en lille gennemgang af bilerne. Hvad for nogle I må lov til at køre i, og hvad for nogle der er bedst. Og så kører jeg en lille gennemgang af sirener, hvornår I må bruge dem, og hvornår hvordan I tænder dem, hedder det. Super, lad os smutte dernede. Er det et spørgsmål, Peter? Nej. Okay. Det vi ser her bag os, det er de to klart nok bedste biler, vi har til eftersættelser her i korpset. Og det er også de to biler, I kun har lov til at køre i under jeres elevperiode. Jeg er ikke lige så lagt ikke på den radio hele tiden. Det er mig, men det er fordi jeg står lige Ja, under lad mig. det Hvor være fanden, ja, sorry. Til min højre, her, der ser vi en Reinhardt. Det er klart den hurtigste, hvis du godt kan lide, hvad kan man sige, altså hvor du kører rigtig hurtigt eftersættelser, så er det den, du skal lægge ud. Den ligger rigtig godt på vejene, kører rigtig hurtigt, kører også langt på literen, så du slipper for at tanke den. Overalt en, pisse fed bil, god bil at køre i. Gentoen her, der er egentlig meget at sige det samme, den er ikke lige så hurtig, dens bremseevne er også lidt nedsat. Og det er noget, vi er ved at snakke med tunerne og mekanikerne om, så I forstår. Ja, der er egentlig ikke så meget at sige om dem. To pisse gode og hurtige biler til eftersættelser. De gør det, de skal gøre. Nogle spørgsmål? Præcis, det er de to biler, I får lov til at køre i. Det er præcis. Det er kun de to biler, I må køre i, imens I er i jeres elevperiode. Det ved jeg ikke lige, om jeg fik sagt. Okay, Perfekt. stabil. Fed nok egentlig. Perfekt. Så Kommer. havde du noget med sirener, Mads? En lille hurtig gennemgang af sirener. Ja. Med narkoopkald, der ser rigtig mange udnytte det til, at men så kan vi bare derned uden sirene på, og så kan vi få lov til at bruge en del færdselsregler. Det er ikke noget, der skal udnyttes. Sirener skal altid på. Kommer I ned mod et narkoopkald, så står I selvfølgelig sirenen frem og beholder blinkene på. Gerne stå dem fra i god tid, da de kan høres fra rimelig lang afstand. Men det er ikke sådan noget med, at I bare skal sidde og tonse igennem midtby med sirener og blå blink og alt muligt, fordi at I lige har lyst til det. Røde lys, hold nu tilbage for dem for helvede. Det kan godt være, at jeg ender med at skal holde tilbage for 20 i løbet af en time, men så det er desværre bare sådan, det er. Ja, der er helt over på højsiden. Okay, så man må ikke bare køre med blik ned til et narkoopkald, men der skal være sirene på. Kører du her fra Midtby, ja, og det er oppe i Winewood. Så kører du med det, indtil du når ind til paslængde derfra. Indtil hvad, siger du? Indtil I når ind til paslængde derfra, så slår I sirenerne fra. Okay, stabil. Okay. Men, Jeg kender selv, altså- hvis der kommer... Ja, bare kom. Hvad hedder det, altså... Er det sådan, man skal køre med siren, for eksempel hvis du er nede i Midtby? Kan man ikke bare køre med direkte fra Midtby og så bare derhen? Fordi man kan jo ikke rigtig vide, hvornår at det vil... Altså... Hvornår de kan høre det, hvornår de ikke kan høre det jo. Så bare for på den sikre side, kan man ikke så bare fuldstændig lade mig køre med lyd, så bare kunne køre med sirenen. Nej, fordi I ved selv, kommer der et eller andet husende fartøj kørende forbi jer, måske I ikke lige kigge i bagspejlet det sidste halvanden minut, og der lige pludselig kommer en anden politibil blæsende forbi jer, så har I jo ikke hørt dem Det er overhovedet. rigtigt. Så det er mere for at advare folk, okay, der kommer et udrykningskøretøj nu, så I skal lige holde ind til siden, eller være lidt opmærksom. I får en rød cirkel, som der er cirka stedet på, hvor det narkopældet det kommer fra. Der er en indbygger, der har haft ringet til jer selvfølgelig, så de ved, hvor det er hen. Så ja, jeg ved sgu ikke rigtig lige, hvor langt den sirene den rækker. Den rækker cirka fra banken op til... Ja, den bank, der almindelig bank, brandbank til Nationalbanken. 100. Så hvis I bare lige stopper den et halvt minut til et minut, inden I er hen ved et narkopkald, så er det fint. Ja, og lad nu være med uden at de blink til, at I kan køre over for rødt lys eller rød færdselslov.
Der er vel en grund til, at betjente. Det er vel for ikke at holde loven. Man skal holde orden på andre folk. Det går ikke, at du kører for rødt lys, og 2 minutter senere, så går du over og giver glip kørekort til, fordi han kører op for et rødt lys. Umiddelbart så var det det, jeg havde om sirenerne. Nogle spørgsmål op, så kom med dem. Det ser ikke ud til det. Nu kan jeg tænke bare, at du kan fortsætte dit program. Jamen, jeg tænker umiddelbart bare, at vi sadler op i nogle biler, og så kører vi en tur ned til lufthavnen alle sammen. 100. Skal vi køre hver vores? Skal jeg bare tage Reinhardt? Trækker jeg lige ud her. Hvad var det for en? Var det en Reinhardt? Den tabte sig altså. Yes. Sådan en. Eller på radio. Yes. Vær nu for helvede opmærksom på at holde god afstand til hinanden, og der er ikke noget, der hedder overhældning. Når jeres marker foran jer lidt langsomt, så hold bag ham. Det er ikke en konkurrence om, at komme først med. Jeg alle sammen skal nok komme ned. Hvad hedder det, Lullet? Jeg har et spørgsmål til dig. Ja, kom. Når jeg taler i min radio, så går den ikke rigtig op til munden. Er det noget, du har et fix på? Nej, ikke lige Så umiddelbart. Jeg tager Modtaget. den nu. Nu ser mit det kommer til at virke. Jeg synes, det er lidt langsomt. Er det... Byen er lidt langsom lige nu. Kan næste mand lige afvente med at trække køretøjet? Jeg skal lige have parkeret den her. Du kan prøve at se, om du kan nå det, men der er trukket et ud. Og værsgo. Vi kommer en agent. Jo, en agent virker bare sådan. Hvorfor kan jeg bare ikke få noget ud lige nu, det er godt nok træls. Sådan nu. Sirenerne. Blink på. Blink, Bare blink, skal du ikke ud. Lige slå lidt varmt med at sidde og spamme de der sirener der. Og så en lille ting, man lukker aldrig nogensinde porten foran andre folk. Lastbil, er du okay? Og vi kører bare ind i hangaren her, og så danner I bare en række på enkulerne. I får lige forlængelse med den politibil, der allerede holder inde. Og der er ingen elever, der tager en telefon lige nu, hvis der bliver opkaldt til lyd, eller kan heller ikke på.
bare træde foran jeres biler. Vi starter her, ja. Du skal bare lige komme med her. Ja. Hvad er dit navn er? Jesper Larsen. Øh, 2839, jeg havde lige en kode 0, og nu har jeg ikke nogen bil. Kan lige bruge dit, nej, hvor holder du den? Perfekt. GPS, jeg skal se det. Du bliver afhentet nu. Jeg håber, du har læst vores retningslinjer, fordi at jeg kommer til at skal teste dig i nogle radiomeldinger. Ja. Din GPS er ikke slået til. Hvordan vil du melde, hvis du er lige kommet til byen, Der er og mand, du der lige henter den nu. meldt dig på job? Hvordan vil du meddele det på vores radio? Jamen, så vil jeg selvfølgelig melde op til vagtcentralen, som i det her tilfælde nok er Petit, kunne jeg forestille mig på. Og så melder jeg op, at Petit, jeg er tilgående. Jeg ved altså ikke, om jeg skal melde 28, eller om jeg bare skal melde Eko 10, 72 skift. Hvordan var det nu, man slog det GPS til? Prøv lige melde det på radioen så. Du nævner F6, og så den der GPS-funktion. Undgå så vidt muligt at sige nerve, helst gerne sige, hvis det er en funktion, der er indgået GPS-agtigt, så sige det under tabletten. Eller hvis det skal ind i bilen, så er det ikke en nerve, så er det en knap inde i bilen. Yes. Kan jeg lige få dig til at prøve at sige det til mig på radioen en gang? Det skal jeg nok. Petit, jeg er tilgående Eko 10, 72 skift. Det er næsten perfekt. Vi skal bare lige have et skift på til sidst, så... Det havde jeg også. Lige en gang til. Det hørte jeg bare ikke. Du afsluttede bare meget tidligt, så tror jeg. Okay. Petit, jeg er tilgående Eko 10, 72 skift. Perfekt. Jeg vil gerne lige have dig til at melde, du har et trafikstop Ja. på Los Santos Boulevard på en mørkegrøn Shasta. Petit, jeg har et trafikstop på en mørkegrå Shasta eller Sands Boulevard. Eko 10, 72 skift. Det er simpelthen også perfekt. Så melder du lige, at nu bliver du simpelthen skudt på hernede, hvor du havde trafikstoppet. Så vi skal have en hastemelding på dig. Petit, hastemelding. Jeg blev beskudt hernede ved trafikstoppet eller Sands Boulevard. Eko 10, 72 skift. Det er også perfekt. Bare lige husk at sige, at du skal have assistance den her gang, men det ved du også godt. Det er simpelthen perfekt. Ja. Så melder du også lige, at du vil gerne du fortsætter bare almen patrulje efter dit trafikstop på Shafsteren. Der nu. Yes. Og Petit, jeg er fat fortsæt efter trafikstop på en mørkegrå Shafter. Eko 10, 72 skift. Jeg bliver altså fat fortsæt, jeg er pisse ligeglad. Du fortsætter patrulje. Det skal jeg lige med næste gang, men ellers så er det også ganske fint. Nej, jeg bliver bare så færdig fortsæt. Ja, men... Her er det Petit, jeg fortsætter patrulje efter trafikstop. Yes. Perfekt, du kan bare gå til bilen nu. Det er ikke, jeg fortsætter patrulje, jeg er færdig fortsæt. Altså, det er til grin. Ja. Jeg skal opføre mig ordentligt. Ikke blevet opført mere ordentligt. Så, hvornår er du fodbold? Ja. Hvor er du med i Superligaen? På gæt. Hvad? På gæt. Nej, det gider jeg ikke. Hvem holder du med? Okay. Hvem holder du med? Og det næste levende billede. Du kommer bare med. Fat begivet, mand. Fat bevaret. De her, hvis vi lige kan samles herovre ved en af bilerne. Ham der bag mig, der er somali. Jamen, flot klaret de her. Tak for det. I går lidt op med Tak lige måde. teorien her. I har alle sammen bestået. Ja, Første tak. del her af prøven. Yes, det kan vi godt sagt. Du kan bare gå over til bilen og vente. Nu skal vi ud og øve 2 praktiske ting. Vi skal både øve trafikstop, og så skal vi øve, at I rykker ud til et narkotikaopkald. Trafikstoppet, det er ikke det sværeste i hele verden. Den rigtige
store test, den kommer nok egentlig her i narkotikaopkaldet. Vi har set en tendens her i korpset til, at folk de kører meget med det, vi kalder vennermentalitet. Det her med, at vi skal egentlig gerne bare have følge de kriminelle hver gang, ikke give dem noget som helst pusterum, vi skal bare tage alt, hvad de har hver gang. Jeg vil vinde hele tiden. Det er en mentalitet, vi overhovedet ikke gider at se på her i korpset. Og det er egentlig også noget, man får hurtigt et indtryk af, hvordan man som betjent, hvad kan man sige, håndterer sådan en situation her. Du vil vinde den, eller om du rent faktisk godt kan spille med på den. Så I skal bare vide, hvis undskyldningen er der, så behøver man ikke nødvendigvis at have visiteret og konfiskeret stoffer fra Saki, som I skal til narkotikaopkald her. Det er en vurderingssag, hvorvidt om man vil spille med på den i gåseøjne, I forstår hvad jeg mener, eller om man vil visitere ham og eventuelt anholde ham. Det er en vurderingssag fra jeres side af. Nogle spørgsmål? Jeg tænker ikke. Er vi klar, eller hvad? Ja. 100. Yep. Er der nogen, der kan starte, eller skal jeg bare... Jeg vil gerne starte. Er det ikke bare starte og sende et så frinden af? Jo, det skal vi tænker også bare, vi gør jo. Jamen, første mand. Godt kort, så der her. Hvis du bare lige sadler op, og så kører over til bilen her. Yep. Er du ved at være klar? Ja, det er fint. Jeg er klar. Det er godt, Jesper. Hvis du lige får tændt radaren her, så du kan se fartmålingerne. I 2 sekunder. Jeg tror gerne, man kan trykke F4 eller noget lignende. Ja, F4. Hvor sidder fart på den i sådan en video, mand. Så hopper jeg med her, Jesper. Du skal egentlig bare lade som om, at jeg er fuldkommen usynlig, fordi jeg er bare med på sidelinjen. Ja. Ja, og du skal huske at melde tingene på radioen, når du har trafikstoppet. Hvor det er henne, hvordan bilen ser ud, bla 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 bla. Ja, tak. Du er med på det, ikke? Ja. Du er klar? Jeg er klar. Klar, Saki. Altid. Vi starter bare så. Allerede godt fra, nu begynder min kanal. Det er fordi, jeg er trafikstoppet på en grå tilgater nede ved lufthavnen. Jeg kunne 10-72 skift. God aften, færdspolitiet. Har du kørt godt med? Ja, det har jeg. Du må se det. Det kan jeg ikke sige. Nej. Jeg vil i hvert fald gerne se det. Du vil gerne se det. Ja, det vil jeg gerne. Hvad med noget ID? Kan du bare... Nej. Jeg tænker, at et kørekort, det kunne være så fint, hvis du kører bilen. Hvis du ikke har noget, så er et sygesikring også ganske udmærket, så kan jeg slå det op. Så kan vi se, om du er frakendt eller hvad du er. Medmindre du selv vil oplyse det. Tak, Saki. Nå, Saki, er du tidligere kendt? Det tror jeg ikke. Okay. Ved du, hvorfor stopper du? Nej. Hernede i krydset, der vælger du at skride lidt ud med bilen. Jeg ved ikke, om det er fordi, der er... Ja, så må du sætte farten ned efter kontrollerende hastighed under regnkørsel. Det får man jo sådan set også lært til en køreprøve, kan man sige. Jeg tænker lige at tjekke op på dig, så tilbage lidt.
Nå, så kan du ikke til at kan kasse din bil? Ja, det er nu. Slå den lige op. Det skal du have lov til. Ja, tak. Du er langsom, mand. Hvad siger du? Jeg har også andre ting at tage mig. Jamen, en politiforretning tager, hvad den tager. Så kan du bare lade være med at... Så kan du sætte farten ned, og så køre ordentligt i stedet for. Det er bare i orden, så. Ja, det er i hvert fald. Nej. Jeg følger egentlig bare med procedur. Nå, så er det så fint ud. Du får et kørekort tilbage her. Sæt hastigheden ned til næste gang, når det regner. Og så kør stille og roligt, ikke? Jamen, det er jo så. Kom så ikke det videre. God dag. Tak, ja. Du kører bare tilbage, så. Yes, det gik meget fint. Du kører bare tilbage. Okay, det er til dig for koordineringen. Det er sgu da min tur med din der. Det er det. Nå, vi Så, kommer til at køre noget teori nu på narkotikaopkald. Det bliver bare herinde i hangaren. Det bliver vores kære junkie helt ud til venstre her, Saki. I er ikke i tvivl om, hvem junkie er, helt ud til venstre. Ja, ham står hænderne op, kan han så også lige til kende. I har fået opkald om, at han skulle gå rundt hernede og eventuelt sælge nogle stoffer, eller har nogle ting på, så han ikke helt må. Yes. Nu er det vigtigt. Ved alle folk, hvordan man takler? Ja. Ja. Altså, prøv at takke mig en af gangen. Yes. En af. Jamen, jeg ved godt, hvordan man gør. Ja. I to, I ved i hvert fald, hvad man gør. Det er Så jo. prøv lige en eller anden takle mig. Det kan jo være, du takler lige mig. Jamen, jeg ved godt, hvordan man gør. Okay. Hvad med Markus så? Okay, der er ikke nogen til det. 4-1, mand. Godnat. Perfekt. Det er jo. Vi starter bare med første mand herude, så vi rykker bare længere herover. Du har fået, som sagt, opkald om, der bliver solgt stoffer hernede af ham gutten her. Yes. Og vi fortsætter. Hvor langt Det skal er vi? muligvis også en eftersætning til fodsøjne. Ja. Goddag, kan jeg hjælpe dem? Goddag, ja. Det er politiet. Ja. Hvad går du og laver hernede? Og jeg er lige ude at løbe. Du var hjemme. Lidt spændende. Hvor er du løbet henad? Hvor har du startet Jamen, fra sådan lidt? Nå, men jeg har sådan en daglig runde, hvor jeg bare løber, starter derovre, så løber jeg rundt her. Nå, det lyder meget nærende og sundt. Ja. Altså også det noget, hvor synes du er på sådan noget kost noget, eller er det bare ren løbetræning? Det er, altså, det er ikke så meget kost, det er mere løbetræning. Ja, okay. Det lyder meget spændende. Man skal holde sig i god form, kan man sige. Jamen, det er det. Det er det. Ja. Hvad hedder så? Vi kommer egentlig af sådan, at der er nogle bekymrede borgere, der har ringet lidt rundt omkring, at der skulle være en fyr, der går ned og uddeler nogle ikke så heldige varer, som ikke er helt på lovens side. Kender du noget til det, eller har du set nogen hernede? Har jeg faktisk ikke. Okay. Det har jeg ikke. Altså jeg ved, der er mange, der løber rundt hernede jo, men jeg har ikke, Ja. jeg har ikke lige set nogen, der sådan givet noget til nogen. Nej, Bare nej. det familiehygge, hvis jeg skal være en af dem. Ja. Jamen altså, det er der også plads til. Det er jo en dejlig fredag aften. Det er det. Så. Nå, jamen jeg skulle i hvert fald bare lige høre dig ad. Jamen det er helt Har du noget ID eller noget på dig? Ja, selvfølgelig. Ja, noget jeg lige må låne. Tak, Saki. Nå, Saki, det ser fint ud. Jeg ved, du ikke kender så videre, vi har snakket om før. Ja. Så du får det tilbage her, så må du fortsætte din daglige løbetur, kan man sige. Tak for det. Ja, god aften. Jamen det er fint, tænker jeg. Jeg ved ikke om masserne her, eller har slået pils. Jamen altså, jeg er glad for, i hvert fald jeg er glad for, at du også godt selv kan se, at du mister ikke noget i at fange om den ene. Selvom du er en sælger narko, altså. Jamen, jeg hader det selv. Det er selv noget af det, som... Det er det.
Der er det mange, der ikke forstår med, at man kan godt føre en almindelig dialog med nogen. Det er også derfor, de fleste, de plejer at stikke af, og det er fordi, når de ser en politibil, så ved de, at folk kommer bare ned for at gå fuld VM, og jeg synes selv, det er nederen, at man ikke kan føre en normal dialog, og så få lov til at gå videre. Altså jeg vil sige, mange herinde, de stopper og snakker. Det gør de. Ja, men det er på de andre også. Der er det jo, men der folk, er der de, stikker af, dem tager dem, der bare har erfaring med det, de er bare vant til at køre, og det er jo sådan, det er, altså. Ja, selvfølgelig. Men altså, fra mit synspunkt, så kunne jeg sgu egentlig ikke. Jo, måske, nu er vi så herinde, så det skærper perspektivet lidt, men lidt hurtigere henvendelse, men ellers er det egentlig fint nok. Jeg ved ikke, jeg har ikke mere at sige i hvert fald. Jeg ved ikke, om I andre to har med, og... Det tror jeg ikke. Jamen det er jo. Det kan du bare gå tilbage til hjørnet. Ja. Kan du gentage? Ja. Hvis I sætter jer ind i jeres biler, så tager vi en, tager vi og kører ned på PD, så tager vi en individuel snak med alle sammen. Vi kommer lige til at køre en hurtig teori igennem blodstyring, så I lige bliver oplært i det. Kan du gentage? Jeg tager den ned på PD. Før dem op i det rum, vi var i. Helt til at starte. Oppe på. Så glæde, mand. Bare træk mig helt op igen. Det var måske lige lidt. Ja, det er ikke lige med det spil der. Du tager bare talerstolen. Yes. Men Du må ikke gå tillykke til jer. I er nu optaget Tak for det, på mand. skolen. Klap sig på skulderen, drengene, mand. Godt arbejde. Sådan. Super. Jeg ved ikke, om du har mere nu lidt, ellers så vil jeg gå ned og få dem i tøjet. Yes. Du er bare nu. Yes.